Jasper, han står her med et bordtennisbat. Og nu skal I høre, jeg vil give jer yderligere 50 kroner hver, hvis Jasper han må give jer et ordentligt rappe røven med et bordtennisbat. 50 gode danske, det er skattefri, skal det siges. Jeg er på. Jeg vil du er gerne. på. Det var skattefri. Og hvis du bare stiller det herhen, og Jasper, og det skal ikke være tøse, det skal være et ordentligt rappe røven. Klar? 3, 2, 1. Værsgo, du får en 50'er der. Giv ham en hånd. Ja! Og Nadia. Nadia, gør du det? Altså, jeg har det sådan lidt... Den her røv, den er fra Afrika. Den kan tage imod lidt af hvert. Sådan. Så det skal altså bare... Der skal virkelig hugges igennem på den afrikanske røv. Er du klar? 3, 2, 1. Hug igennem. Det var et tøsehug, mand. Hvad var det? Var ikke ligesom mit. Giv mig et ordentligt et. Nej, fordi jeg tænkte nemlig... Jeg har den her 50'er her. Den vil jeg gerne give til dig tilbage igen, hvis jeg får lov til at give dig sådan en der. At du giver mig en i røven? Må jeg? Okay. Det gør jeg, men så stikker jeg af med 50'eren. Jamen, det gør du. Og den her røv, den er ikke fra Afrika, den er fra Herlev, så du skal passe lidt på den. Okay. Er I klar? Tæller ned. 3, 2, 1. Okay, så det vil sige, at jeg kan nu stikke en 50'er i lommen. Ja, det kan du. Og du kan stikke en 50'er i lommen, fordi du også klarer den.